Den store synagoge er bygget meget interessant i maurisk stil af en kendt wienerarkitekt i 1800-tallet. Den ligger sådan lidt afsides, fordi den måtte ikke sådan komme for meget frem. Det er den største synagoge i Europa. Den største i verden ligger i New York. Førhen der var jeg nogle gange inde til hvad hedder det, om lørdagen. Deres gudstjeneste, men det kan man ikke mere. Så skal man sige, at man er jøde. Der er en meget rørende udstilling om de 600.000 jøder, der blev aflivet af Hitler. Der kørte 4 tog om dagen fra Budapest Banegård hen til Auschwitz. Nu er der 100.000 jøder her, de fleste bor i Budapest. Ja, jeg er jo vild med ruiner. Her kan man aflæse meget mere historie end på det polerede og perfekte. Jeg bliver nok nødt til at gå ind i Kaisers supermarked her på Blahalusa Tær. For eksempel, de har noget havregryn. Mats, de fører det ikke mere, åbenbart. Selvom krisen krasser meget i Ungarn, er man ved at arbejde sig ud af det. Den kollektive, paranoide, puritanske skizofreni, altså man er to personer, den ene ser, hvad der er fornuftigt, og den anden er lammet af angst. Men det, den indpodede angst kan stadig ses på det stive kropssprog. Man kan se det umiddelbart. Når jeg kommer hjem, så plejer jeg at gå en tur ned ad strøget, og der kan man umiddelbart se, at danskerne er mere frigjorte. Det positive ved den tidligere diktatoriske politistat, det er jo så, at disciplinen har man stadig i kroppen. Men den angstfremkaldende stat er væk. Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Ungarn har en lidt stiv gang på grund af undertrykkelsen under kommunistdiktaturet. Og det har simpelthen givet en kollektiv paranoid puritansk skizofreni. Det er, at man er to personer. Den ene er fornuftig, og den anden er ikke fornuftig. Og den fornuftige kan så ikke få ordet. Men der er jo ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Og det, angsten sidder der måske stadigvæk, men disciplinen sidder der jo også. Og den kan man få god brug for. En god arbejdsdisciplin og så videre, god opført. Kriminalitet ser man jo heller ikke hernede. Så det kan være, at de får sådan et opsving, ligesom kommunisterne eller ligesom kineserne. Yes, så faldt jeg nu havregryn. Nu skal jeg hen og stå i kø.